610% i skat. Kan du kort fortælle, hvordan det kan forekomme? Jeg kan i hvert fald prøve. Jeg har drevet min egen konsulentvirksomhed i snart 20 år. Og i 2021 og 2022, der leverede jeg igennem mit selskab ydelser til en svensk kunde. Når man leverer ydelser igennem sit selskab, så bliver man beskattet stort set som havde man været lønmodtager. I mit konkrete tilfælde var det ca. 54%. Efterfølgende går skat så ind og skønner, at jeg har været lønmodtager og ikke erhvervsdrivende, og at jeg derfor mangler at betale skat som lønmodtager. Derfor så påligner de mig yderligere 56% i skat, og derfor først 54% som erhvervsdrivende, så 56% som lønmodtager, i alt 110%. Har du snydt? Nej, jeg har absolut ikke snydt. Jeg har betalt fuld skat, ligesom alle andre af de penge, der er tjent. Men i skats øjne, der er jeg fejlskønnet at være erhvervsdrivende, hvor de mener, at jeg er lønmodtager. Og så falder hammeren åbenbart. For mit vedkommende 110% i skat og 600.000 kroner i renter oveni. Hvad havde situationen været, hvis du i stedet havde været lønmodtager? Jamen, den har været helt anderledes. Nu var de faktiske forhold var sådan, så at den svenske virksomhed, en stor international koncern, slet ikke tillod, at man var lønmodtager. De brugte konsulenter til den type opgaver, som jeg leverede. Men havde jeg været lønmodtager i den konkrete situation, så havde jeg faktisk slet ikke skulle betale skat til Danmark. Så havde jeg kun skulle betale skat til Sverige. Og det ville have været på langt gunstigere vilkår, end det er at betale skat til Danmark. Så havde jeg nemlig på daværende tidspunkt kun skulle betale 25% i skat. Så sagt med andre ord, altså det havde været en kæmpe fordel for mig at være lønmodtager og ikke erhvervsdrivende i det konkrete forhold. Hvad siger skat så til det? Jamen skat forholder sig i virkeligheden slet ikke til det. De skønner blot, at jeg er lønmodtager og ikke erhvervsdrivende. Og hvis jeg er uenig i det, så kan jeg sådan set bare klage. Så 110% i skat, 600.000 i renter, og så kan jeg gå i gang med at klage. Og der skal man lige være opmærksom på, at det at klage i et system som vores, det er en meget dyr ting, og det er en meget tidskrævende ting. Umiddelbart en forventelig tid på op til 10-12 år, før sagen er endelig afgjort. Hvorfor gør politikerne ikke noget ved det her? Jamen det har de rent faktisk også i hvert fald taget initiativ til. Tilbage i 2021, der bad den daværende skatteminister Skattelovrådet om at komme med forslag til at forhindre den her fuldstændig urimelige situation med dobbeltbeskatning eller endda trippelbeskatning langt over 100%. Af forskellige årsager så er rapporten fra Skattelovrådet den er blevet forsinket, ikke bare til 2022 eller 2023, men helt til november 2025, hvor den blev sendt til skatteministeren. Men rapporten den er endnu ikke offentliggjort. På mig der virker det som om, at den simpelthen bare bliver syltet. Hvad har det så betydet for dig og din familie, den her sag? Jamen økonomisk der har det jo betydet det, at al opsparing, inklusiv pensionsopsparing, det er væk. Og derudover så står vi i dag med 1 million gæld til banken, simpelthen for at være i stand til at betale det ekstra skattekrav, som jeg blev mødt med. I det daglige, der kan det selvfølgelig godt være voldsomt slidsomt pludselig at stå i den situation. Men vi gør det bedste for at holde det en lille smule på afstand. Lad være at tale så meget om det. Og inderst inden, der håber vi selvfølgelig hele tiden, at sagen den får en retfærdig afslutning. Hvad synes du, der bør ske på det her område? Jeg synes selvfølgelig, at
den rapport, som Skattelovrådet har oversendt til Skatteministeriet, at den skal offentliggøres. Og nu kender jeg jo ikke det konkrete indhold af den, men jeg håber frem for alt, at der vil være anbefalinger, der har til formål at forhindre, at nogen kan komme til at betale mere i skat, end de nogensinde har tjent.